Ja. Kan du vinke til kameraet? Mm. Så nu skal jeg sige, at dem du ligger imellem, de kun til låns i et års tid. Ja. Jeg siger Ikke noget. En lille intern. Jeg siger orden. Jeg føler ikke, jeg sviger. Bare lige lidt. Hvad siger du? Jeg føler kun, jeg sviger lidt. Ja. Prøv lige at tage ved navlesnoren igen og se, om den har løsnet sig lidt. Jeg skriver her lige, så nogen af det behøver, så jeg ja. 1902. Au. Prøv du kan trykke lidt med. Så var en stor bløde varme klump der, så letter det op i maven. Mm.